Hej, det her det er mit kontor. Som I kan se, så har vi tænkt en masse planer for de næste 3 årene i Storsalen. Og vi har forsøgt at præsentere det i den her avisen, Min Menighed 09, på en måde, som vi synes selv i ledergrupper og styrer er vældig inspirerende. Vi er totalt gearet på den her vision. Vi tror, at det er noget af det, som Gud kalder os til. En ny frimodighed, en ny tro, en ny hengivenhed i Storsalen. Fordi det er Storsalen, når den er bedst. Og lad mig prøve at vise lidt om Storsalens udvikling. Hvor er det, vi kommer fra? Skal jeg lige finde min pen her. Storsalens historie fra 1990 til år 2000 og frem til 2010 har været en historie præget af stærk innovation, stærk vækst i norsk kirkeliv. Det begyndte med G1 med ca. 300 deltagere tilbage i 1990. En kæmpe succes, men det var ikke nok for gründerne, entreprenørerne i Storsalen. Succes er ikke nok for Storsalen. Vi skal have brug for, vi kan skabe endnu mere. G2 kom til, og straks gik vækstkurven op her, så vi faktisk havde en 600 på gudstjenester på huset. G3 kom videre til år 2000, og Stressless og så videre. Så Storsalens historie, det er en historie om stor mod, stor tro, stor hengivenhed. Gud har brugt Storsalen, og det her har inspireret over hele Norge. Og der er gået et rygte om det, som er sket også uden for Norge. Jeg har hørt om Storsalen længe før jeg var her, og var her første gang tilbage i 1994. Fantastisk. Det, som er sket, og det, som er udfordringen, er, at de her innovationspunkterne med G1, G2 og G3 og Stressless, den fjerde gudstjeneste, den innovationskultur forsvandt for Storsalen af mange årsager. Og det betyder, at når innovationen stopper, jamen så stagnerer kurven, og nu er vi så på vej rask nedover. Så vi er cirka her. Så det, som bliver udfordringen, det er at snyde trenden. Og det, som vi ser for os i vores fremtidsscenarie frem til 2012, det er en kurve, som ser sådan her ud. Og det vil vi primært gøre ved at gøre noget af det, som Storsalen er bedst til. Det er gudstjeneste og fællesskab og udrustning til tjeneste. Det er noget af det, vi skal satse på. Vi har en række barrierer for at snyde trenden. Det første er, lad os tænke større end bygget bare i Staffelsgarde. Vi har analyseret os frem til, at vi har mistet vældig mange familier med større børn, som er flyttet til forstæderne i Oslo. Vi tror, at vi skal følge dem ud. Vi skal bede en kirke på mange flere pladser, mange flere steder end bare i Staffelsgarde. Så vi skal ud af bygget. Ikke alle. Vi skal stadigvæk have gudstjenester her på bygget, men vi skal ikke være begrænset af bygget. Det var den første barriere. Den anden, som har stor indflydelse på, at vi kan få snydt denne trenden, det er udvikling af ledere. En generel kompetencehævning, udrustning af ledere på alle niveauer. Det er den andre barriere i Storsalen. Vi må investere i, at du som er ledere og tager ansvar på et hvilket som helst niveau i Storsalen, får tilstrækkelig udrustning og fællesskab til at gøre tjenesten din. Vi arbejder på at udvikle forskellige ledelsesværktøjer og afsætte ressourcer til, at du kommer til at lykkes endnu bedre som leder i Storsalen. Og vi tror på, at nogle af de ledelsesredskaber, vi holder på med at udvikle, det også vil gøre dig til en bedre leder af din familie og en bedre leder på dit job. Så
Vi har stor forventning til de planer, vi har på det område. Den tredje er ressource på Starp. Læs om en benchmarking, som vi har foretaget med IME-kirken og Aarhus Valgmenighed. Det er den her benchmarking her i avisen, som viser, at der er store arvevig i Storsalen, hvad angår, hvor mange stabskvotienter vi har sat arv til vores tjeneste her. Så det betyder, at Starp bliver vældig slidende, nogen bliver ytbrændte, det må vi bare stoppe. Det skal være gøje og jobbe i Storsalen, og der skal være høj kvalitet på det, som Storsalens stabsmedlemmer leverer. Så vi får fantastiske gudstjenester, fantastisk fællesskab og fantastisk ytrustning til tjeneste. Så tilstrækkelig ressource i tillæg til kompetencehævning og fokus på andre steder end byg. Det sidste punkt, den sidste barriere i det her hinderløb, det er at skabe en røjshedskultur. En røjshedskultur. Gud er røjs. Gud er fantastisk god. Vi smager hans kærlighed, hans liv, hans kraft i den hellige ånd. Jesus er opstået. Han har givet os liv. Gud er røjs. Vi smager Guds godhed. Det gør vi hver gang vi mødes til tilbedelse og i Guds tjeneste. Denne røjshed, som er i Gud, at Gud, som var rig, blev fattig for vores skyld. Det er noget af det, som vi må lære at efterligne. Vil vi, som er rige, blive fattige for den verden, som er omkring os? Vil vi være røjse, give os selv, vores tid og vores økonomiske midler, vores idéer, vores kreativitet, vores hengivenhed? Kaldet er, bliv røjs, der giver du først dit liv igen til Jesus. Så det, som er på hans agenda, bliver nummer 1 på din agenda. Giv dig selv til Herren først, og giv dig selv til menigheden. Vær røjs med dine ressourcer. Det er de hinder, de barrierer, som vi sammen kan overvinde. Kan vi overvinde det? Yes, we can, vil jeg sige med Barack Obama. Yes, we can. Storsalen er et fantastisk sted. Det er fantastiske mennesker, som er her. Og vi har en røgskyld, som ønsker at bruge Storsalen i fremtiden. Det har jeg fuld tro og tillid til. Så lad os ses på årsmødet på min menighed 09-eventet. Det bliver fantastisk. Jeg glæder mig til fællesskabet. Og det er vigtigt, at du møder op, så vi sammen med ledergruppe og styre kan forholde os til Storsalens fremtid. Hvordan kan vi sny trenden? Vi vil som ledelse gerne stå frem og svare på alle de frågor, de spørgsmål, som dere har, og gøre rede for, hvad vi tror, vi kan gøre for at sny trenden. Så velkommen på min menighed 09. Vi glæder os til at se dig og være i dialog med dig og feste sammen for Storsalens fremtid. Velmødt.